Velkommen i denne solhilsen optaget på en strand i Caribien til inspiration for dig. Husk altid at lave din solhilsen i den rytme, der er til det bedste for dig i din åndedrætsrytme. Er du klar, så samle dine hænder foran dit hjerte. I en indånding løfter du armene op og bagud. I en udånding smelter du ned. I en indånding løfte. I en udånding smelter du ned i en foroverbøjning, sætter højre ben langt bagud. I en indånding sæt venstre ben bagud. Hold vejret her i planken. I udånding bøj ned i albueleden. I indånding op i kobra. Udånding tilbage i hundestrækket. I indånding løft højre ben og sæt benet langt frem. En udånding sammen venstre fod til. En indånding løfter armene ud og op. En udånding ned foran hjertet. En indånding løft armene op og bagud. Smelt ned i en foroverbøjning i udåndingen. Løft op gennem hjertet og brystet i en indånding. Smelt ned i en udånding. Sæt venstre fod langt bagud. I en indånding. Højre fod langt bagud. Bøj langsomt ned. Løft op i en indånding, tilbage i hundestrækket i en udånding. I en indånding løft venstre fod, sæt venstre fod langt frem. Samle højre fod til en udånding. I en indånding løft armene ud og op i en indånding. Smelt ned. Hænderne foran hjertet i en udånding. I en indånding løft armene op og bagud. Smelt ned i en foroverbøjning, i en udånding. Ræk frem, løft op gennem brystet i en indånding, i en udånding. Sætter du højre fod langt bagud. I indånding, venstre fod bagud. Stå her i planken. I udåndingen bøjer du ned i albueleden. I indånding frem og op i kobra. Tilbage i hundestrækket i udåndingen. Løft dit højre ben i indåndingen frem, sæt benet. Og sammen venstre fod til højre fod i en udånding. Løft armene ud og op i en indånding. Og send hænderne ned foran hjertet i en udånding. Løft op og bagud i en indånding. Smelt ned i en udånding. Løft op i en indånding. Smelt ned i en udånding. Venstre fod langt bagud i en indånding. Udånding højre fod langt bagud. Bøj ned i albueledene. Skub op i kobra i en indånding. I en udånding tilbage i hundestrækket. Løft venstre ben i en indånding. Sæt benet langt frem. Samle højre ben til i en udånding. Før armene ud og op i en indånding. Og før dine samlede hænder ned til dit hjerte. Tak fordi du var med i denne solhilsen. Og må din dag være fyldt med fred og kærlighed.